Hej og goddag. Jeg er Stefan Wibe fra Canon Danmark. Velkommen til Canon-standen på IBC 2023. Canon præsenterer jo en lang række nyheder på vores stand i år. Vores Cinema Prime-serie kommer med RF mounts i år på IBC fra 14 mm og rækker op til 135 mm og kommer til salg i slutningen af i år for størstedelen af dem, og de resterende optikker kommer til salg i det nye år. Vi fuldender vores line-up for PTZ-kameraer. Igennem to år nu har Canon bygget en super line-up på PTZ-kameraer op, fra nu en helt prisvenlig intromodel op til vores TV Broadcast CRN 700 og vores udendørsmodeller. Så i dag har vi en line-up på fuldendt med 6 PTZ-kameraer. Så det nyeste, det er vores nye high-end controller RC IP 1000, som vi har produceret sammen med brugerne, og vi har produceret det med den feedback, som folk har givet os, når vi har været ude og præsentere vores kameraer. Og det er så blevet til vores nye controller, som også kommer til salg her i slutningen af i år, og bliver prissat til i omegnen af 40.000 danske kroner. Hele vores line-up af vores PTZ-kameraer er med 4K-sensorer, og 4K-sensoren giver en utrolig fin farvedybde og en billedkvalitet, som er helt unik og høj, når man taler PTZ-kameraer. Canon har i mange år været en meget, meget stor producent af CMOS-sensorer til vores stillkameraer, til vores videokameraer, og har utrolig meget erfaring inden for CMOS-sensorteknologi. Det nyeste i år, det er, at vi kommer til at præsentere vores første kamera med en SPAD-sensor. Og det giver nogle utrolige muligheder for at optage i fuldstændig mørke. Så til fotografer, der skal optage på savannen i Afrika, eller til andre dokumentationsformål, så er det her kamera med SPAD-sensor en unik mulighed til at fuldstændig se i komplet mørke. Kameraet hedder MS500, og de første MS500-kameraer kommer til markedet her i november måned. Det her nye kamera har den egenskab, at den har vores TV-optik mount, B4-mountet. Og B4-mountet gør, at man på den måde kan sætte lige fra vores CJ12-optikker op til vores DigiSuper 120-optik og se noget på en rækkevidde op til 5, 7 og 10 km væk fra vores optaget position. Dernæst lancerer vi nogle nye mirrorless-kameraer med super videofunktioner, og vi lancerer et lille kamera til vloggere og til videofolket for et B- eller et C-kamera til deres produktion. Så en lang række af spændende produkter for hvad angår optik, fra vores Cinema Primes, vores store fine flexzooms og vores nye high-end PTZ-controller, som ja, vi har udviklet fra feedback fra markedet, fordi at det er en vigtig produkt at have, når man taler om at skulle lave en high-end produktion sammen med vores PTZ-produkter. Det var så slut for den her rundtur på Canon-standen på IBC 2023. Jeg håber, I fik et godt indblik i, hvad vi viser hernede, og jeg håber, I kommer ned og besøger os på IBC 2024. Tak for den her gang.